Boligafdelingen Langedam ligger i den allersydligste del af Græsted by med direkte forbindelse til marker og åbent landskab. Ejendommen er opført i 2009 som spredt rækkehusbyggeri og består 26 lejeboliger fra 85 til 110 kvadratmeter. Boligerne er moderne indrettet med optimal integration mellem stue, køkken og alrum. De fleste har også adgang til egen terrasse eller forhave, og er terrassen placeret på første salen, følger der en fantastisk udsigt med i huslejen. Langedam er placeret lidt væk fra Græsted centrum i et naturskønt hjørne af byen. Beliggenheden sikrer en enestående fred og ro på ejendommen. Og som forældre får man et trygt omdrejningspunkt for familielivet, hvor børnene kan lege frit og uden fare. Samtidig tager det kun få minutter at nå byens butikker, skole og sportsfaciliteter. Hvad enten du foretrækker bil eller cykel. Græsted er en levende by med gode indkøbsmuligheder og et rigt udbud af offentlige transportmidler, der gør det ekstra nemt at besøge nabobyerne Hillerød og Gilleleje.